Her ser vi Danmarks mest bevogtede fæstning. Ja, jeg vil kalde det fængsel. For der sidder 179 politikere derinde. Og det, de laver, det er stofret. De har sat hele Danmark i bundløs gæld. Og jer borgere, der har stemt på jer, I burde skamme jer. Og nu skal I stemme igen. Og lige meget hvem er, vi stemmer på, så er det det samme. Nej, vi skal have ryddet totalt ud i Danmark. Ja, vi skal have Danmark tilbage. Vi skal have Danmark tilbage. Så politikernes børn, ja, de får penge. Lige for de kunne ikke, kan man kalde det sådan. Så er det på pension. Og politikerne lever. Det skal renses ud. Og der skal en folkedomstol til her. Det er nødvendigt for at få renset ud i dette land. For det kan ikke køre sådan. Og det skal det heller ikke. I jeres børn nu, har disse politikere sat et bundløst og børnebørn igen. Så mange år tager det for at rette det op. Og jeg tror aldrig, at det kan rettes op. Der skal en borgerkrig til. Det lyder forfærdeligt, men det skal vi have. Nej. Danske borgere, kom nu frem. Vis jer styrke. Vi skal stå sammen, og det er vi nødt til. Vi skal have renset ud i det her.